Hej, mit navn er Uffe Bosen. Det her det er et blomstermotiv, hvor jeg kombinerer det at arbejde vådt i vådt, og så er der så nogle områder, der ikke er våde. Så det der med, at der er noget, nogle af farverne, der flyder ind i hinanden, og nogle, der har sådan mere skarp kontur, det er ligesom det, jeg bestræber mig på. Og så også det der med at arbejde skitsemæssigt og ligesom lade apparaten arbejde for mig, og på den måde lade tingene opstå i processen, mere end at være alt for styret i forhold til et bestemt resultat, men mere sådan en oplevelsesbaseret tilgang, jeg har.
Jamen, tak fordi du kiggede med. Jeg håber, at du har fået noget ud af videoen og føler dig inspireret til at gå i gang med dit eget. Jeg har på min hjemmeside en rigtig masse forskellige afferaler. Desuden så har jeg en lang række afferalkurser, så hvis du er interesseret, så er du meget velkommen til at kigge nærmere. Så på min hjemmeside uffebosen.dk kan du finde yderligere oplysninger og kurser og lignende. Tak herfra.